Så er det blevet 9. december, og min 9. daglige vlog er ved at blive lavet. Jeg sidder lige i en hotellobby på Comwell, hedder det. Det tænker mig om. Og ved siden af mig har jeg min gode ven, Jeff Ravn. Vi er på job for en kunde, en af mine kunder. Og det er andet år i træk, Jeff er med. Det er tredje år i træk, jeg har kunden. Og det, vi taler om i dag, det var faktisk tilbagevendende kunder. Jeg synes, mange af mine kolleger, eller bare sådan generelt, synes jeg faktisk, at der er mange virksomheder, der er sindssygt fokuseret på at få nye kunder hele tiden. Det skal man også være. Men indimellem, så glemmer de gamle kunder. Dem, som har været kunder i Bixen i lang tid. Og det her er faktisk en af mine yndlingsopgaver hvert år. Jeg laver stort set ikke andet for dem end det her. Eller laver ikke andet for dem end det her. Og det er bare en fed opgave hver eneste år, og man kommer jo til at lære dem en lille bitte smule at kende. Ikke meget, men en lille smule nok til, at man ikke kan hilse på. Hej, tak for sidste år. Det er sgu et eller andet sted fedt, især hvis man ikke er andre end en selv. Så det var mit sådan dagens tip. Kig på, om du har nogle kunder i din portefølje, du måske skulle give lidt ekstra opmærksomhed i. Næste år måske. Kunne man lave sådan en lille to-do-liste, hvem skal jeg lige kontakte næste år og sige, hej, er du stadig i live-agtig? Skal vi lave noget sammen, eller skal jeg lave noget for dig? Det kunne være noget, du kunne skrive ind i dit nytårsforsæt til 2017. Det er jo lige om hjørnet. Men nu tror jeg, vi vil gå ind igen, og vi skal lide flere billeder. Vi har også skudt et video i dag, men nu står den på billeder næste times tid, noget af stil, inden vi skal hjem i seng igen. Så herfra skal lyde, have en rigtig god aften. Og hvis du vil se mere af det her vlog-halløj, så abonner på min YouTube-kanal. Der kommer et afsnit igen i morgen. For 10. gang formentlig. Forhåbentlig. Det skal jeg nok. Der kommer et afsnit igen i morgen. Det lover jeg. 100%. Så klik med. Abonner på min YouTube-kanal. Vi snakkes ved. Hej.